Samme regler som sidst, det var at løbe ned i simulatoren. Når man kommer derned, så facer man trappen, og det var direkte. Hvis I gør andet, vi får warning shot at dø. Og man facer det der, ja, muren dernede. Det var direkte løb derned. Hold lige øje med Dyle og Files. Jeg skal lige ind og tage en alvorlig snak med en. Han er herinde, og han gemmer sig. Okay, jeg ved ikke lige, hvor han er henne. Men hvor fuck er jeg henne? Skal jeg vise det? Nej, det skal ikke. Du skal bare blive dernede. Nej, du skal bare blive dernede. Okay. Okay. Vi leger Simon siger, det er mig, der er Simon. Simon siger, at I skal ikke røre jer. Simon siger, hop. Simon siger, stop med hop. Onde Simon siger, hop en gang. Normal Simon siger crouch. Last request activated. Du må ikke skyde dem. Jeg sagde, I er døde, fordi jeg sagde... Ham der, han croucher det. Der var to, der croucher, en der ikke croucher. Ja, men hvad hedder det, Dyle, det er fordi, at når, man må kun skyde dem en af dem, fordi når der er to tilbage, så slutter Simon siger... Det ved du lige til næste gang. Jeg stod der. Jeg spurgte ham der, han er arrig. Han er sur, han siger, jeg er freekiller, uden jeg gør det. Skyd ham. Skyd ham, Dyle. Holder du med ham, eller hvad, mand? Hvor flygter du? Jamen, han laver det alle arme. Du kunne have hjulpet mig. Han har lavet rebel. Og han er ude i haven, hvor der er barske og russisk roulette og alt det der. Nu kommer han ind igen. Okay, vi laver free dør i. Og det er standard free, det så I må ikke have nogen våben. Og det eneste sted, jeg må være, det er i disco. I må heller ikke være i våben. Kom så, drenge. Pas på, mand. Der er en, der har våben. Man skal op. Kom nu, alle se til, at I skal ind i disco, fordi jeg har domineret det. Det betyder, at vi må være derinde, når hvis de kommer derind, så... Ja. Men det er godt at være herinde, fordi så er jeg ikke alene. Og hvis jeg er alene, så stormer de mig nok. Næste runde kan vi ikke lave det der lige ved siden af disco jump rope / Cybertog noget. Jo, det kan vi godt prøve at kigge på. Vi kan godt lige prøve at kigge på det. Kom nu, er der ikke nogen se til dig og hjælpe mig herinde. Der er 80 musik og det hele. Jeg ved ikke, hvor de skal. Det er ude i haven, og der er sådan nogle farver på det sted. Ude i haven, hvor der bare skal svømmepool af det. Og lige svømmepoolen? Ja, her. Hvad fandt der? Der er rigtig godt musik herinde. Rigtig godt 80'er musik. Nej. Jo. Okay, bare kom ind. Crouch. Jeg skal lige have flashlight på. Okay, vent. Lol. Så stille. Okay, du har ikke noget. Okay, alle T'er må godt komme ind i disco. De skal bare lige, når de kommer herinde, så skal de stille sig herinde. Hey, du skal komme her. Du skal stille dig ind her. Du skal crouch derinde. Herinde, i den her kravlegang, skal du være. Der skal du crouch inde. Hvis du rejser dig op, så dør du.
Og så alle til at må komme ind, de skal bare være inde i kravlegangen og høre musik. Og de skal crouch ind, ikke? Kom. Ja, kom, du har ikke nogen våben, du må gerne. Du skal bare gå herind og crouch, eller crouch derinde. Så må I høre noget musik. Hvis I rejser op, så dør I. Ja, ja. David Boer. Nej. Pas på ham der, Akys. Gå ud, gå ud, gå ud. Nu. Vi har mistænkte. Gå ud. Vi har mistænkte. Vi kan ikke have nogen seere herinde. Skynd dig at løbe ud. Skynd dig. Løb. Der er ingen, der må komme ind nu. Vi har en mistænkt dylle. En af vores egne er blevet skudt. Stil over i hjørnet, ellers så kan de jo se dig. Ej. Fuck, der kommer en. Er der ikke en, der vil være sød? Og hvad hedder det? Giv mig 200 credits. Vil du give mig 200 credits, Dylle? Nej, jeg først spiller herinde en dag. Jeg kan give 103. Okay, du må da gerne. Pistolen er væk. Der er nogen, der skyder efter mig. Pas på, han er herude. Kom, gå den der vej, Dylle, så tager jeg den anden vej. Ham der, du skal skyde ham der er Banana Joe. Skyd ham der er Banana Joe. Jeg overgiver mig. Jeg har ikke noget på mig. Nej, jeg ved det godt, vi er ikke ude efter dig. Jeg blev gangbanget for hårdt. Last request Der er en, der stopper på vippen, og så er der en Åh, inde i... undskyld. Ja, okay. Men du gik ind for, hvor jeg skulle skyde. Nå ja, desuden så pistolen nede i den der bassin, det er væk. Den er væk. Hvor ham der skyder dig, ham der Markus. MP har våben. Au. Du må ikke skyde på mig, når jeg har hvad det? Knife fight. Interessant. Ja, det er sjovt. Okay. Så en god dreng som jeg, kan vi godt lige tage nogle gange free day, kan vi ikke? Så skal jeg også være søde, ellers så laver vi ikke sådan noget sjovt noget nogensinde mere, okay? Kom så bare knife mig, så laver vi ikke noget sjovt resten af den tid jeg er herinde. Så kan jeg bare dræbe mig. Hvis I gerne vil, så bare dræb mig. Jeg smadrer jer til, hvis jeg ikke dræber. For jeg vil sgu ikke lave noget kedeligt.